Så har jeg besluttet mig for, at jeg skal, fordi den her bog har jeg læst i gymnasiet, jeg har også læst den siden, Hærværk af Tom Kristensen. Den skal jeg lytte til, og det er Peter Bollerslev, der har indlæst den. Det er jo en klassiker, som alle skal læse, og hvis man ikke lige overgår at sidde og læse den, fordi den er så tyk, og den simpelthen er for tung, når man ligger på en liggestol, og den rammer ind i ansigtet, og man flår sit øjenbryn op og bløder ud over det hele, så kan man lytte til den. Det skal jeg. Jeg skal ligge på en liggestol og lytte til Hærværk af Tom Kristensen, og drømme mig tilbage til 30'erne, hvor man drak absint, uden at spørge om lov. Jeg tror faktisk, at ikke engang det var forbudt dengang. Er det det nu?